starten på det, hvordan det sorte hul bliver født. Først så har vi jo en sol, det kender vi alle sammen. Inde i den her sol, der sker der så en helvedes masse fusion. Grunden til det, fusion, det er jo det her, hvor to atomer sætter sig sammen, skaber energi. Grunden til, at det sker herinde, det er fordi det er så varmt, og der er så meget pres, at det kan tillade sig at gøre. Så tager vi for eksempel to protoner her. De ender med at sætte sig sammen og ender så med at sætte sig sammen. Men så henfalder en af dem til en neutron. Nu har vi lige pludselig hydrogen. Og det er sådan en hydrogen. Men det sker jo ikke kun en gang, det sker en masse gange. Det har vi lige her igen. Det der så sker nu, det er, at så sætter de sig sammen. Og fordi det kræver energi, og at fordi den her, de skal bruge energi for at sidde sammen til at starte med, og den sætter sig sammen med den her, så smider de faktisk noget energi, for det her det er en meget mere energieffektiv måde at gøre det på. Når de så fusionerer, der er også to kræfter, der så påvirker en stjerne. Det er, at vi har kraften udenfor, altså tyngdekraften, der ligesom presser ind. Og så på grund af det her fusionen, som skaber en masse gammastråling, også varme og energi, det presser så ud igen fra solen, så derfor kan den holde sig selv kørende. Men det der så sker, det er, at efterhånden, så sætter den her så også sammen med noget igen. Og sådan fortsætter det i lidt tid. Men så på et tidspunkt, de fortsætter så også med at sætte gammastråling ud, altså mere energi. Men på et tidspunkt, så når vi til jern. Og jern, det er det mest energieffektive element, det når til. Og så kan det ikke længere betale sig at sætte sig sammen, fordi så er det ikke længere energieffektivt, så ender det med at skulle bruge energi igen. Så når der på tid, og så stopper det med at sende energi ud. Og som jeg sagde, så er der jo tyngdekraften, der presser ind, og energien, der presser ud. Men nu hvor der er mindre energi, der presser ud, så begynder tyngdekraften at presse længere ind. Og hvis tyngdekraften så ender med at presse ind, inden for hårdt nok, når det så er, at der er nok jern herinde, så begynder det lige så stille at kollapse og implodere på sig selv. Grunden til, det der så også sker, det er, at der er jo en fysikkens lov, der siger, at neutroner, de vil ikke røre hinanden. Men hvis den her kraft, altså induktion, så ender med at være kraftig nok til at få neutroner til at røre ved hinanden, så sker der så det, at det bliver til en singularitet, også kendt som et sort hul. Der er blevet skabt, og vi har et sort hul. Så sker der nogle meget sjove fænomener. Vi har en lille singularitet herinde, der er meget mindre end den der lille brik. Og så har vi det gigantiske sorte lille område. Der har vi det sorte område rundt om singulariteten. Og det kan så skabe nogle meget sjove fænomener. For eksempel, hvis vi har en stjerne her, der udsender noget lys, kan det blive røget rundt om det sorte hul. Udsendt igen. Og så kan en lille mand, der står hernede, kan så kigge på den. Og så ligner det så, at stjernen er heroppe. Yes. Hvad med, skal vi snakke? Jo. Så nogle her sorte huller. De kan også komme, de kan have sådan en ring af lys om dem, næsten. Det vil være en hel masse ting, der kører rundt om den, der roterer rundt om det sorte hul, med enormt høj fart. Så høj fart, altså at der er så stor knudelsmodstand, der er så mange ting herinde, der kører rundt på så høj fart, at knudelsmodstanden udsender så meget lys, at det som om der kommer sådan et stort lys, altså som om det sorte hul lyser. Det ser meget fascinerende ud på den her lille stikmand, der står hernede. Yes, nu jeg skal snakke om det her. Hvad præcis er den ring, det sorte, vi ser, ud over det sorte hul? Hvorfor er det, den er så stor? Så vi har en lille singularitet herinde, og så har vi så stort område her. Så lige her, der er begivenhedshorisonten. Hvis man går forbi begivenhedshorisonten, så kommer man ikke ud af begivenhedshorisonten igen. Hvis man også kommer ind i den her ring, så kommer man ikke ud igen. Alt der kommer ind her. Så selv hvis lyset når her, så er tyngdekraften af det her lille sorte hul så stærk, at det her lys begynder at spirale ned i det.
Okay? Så det er så tungt, at selv lyset kan ikke forsvinde, eller kan ikke flygte fra den her begivenhedshorisont. Yes. Havets bølger er ikke vandet, der bevæger sig igennem havet, men det er energi, der bevæger sig. Det er den her boble op og ned, der bevæger sig igennem havet. Så den rykker ikke til de enkelte vandmolekyler henad, men den rykker energi igennem vandet. Og på samme måde, så de trykbølger, det lyd, der kommer ud af min stemmebånd, er ikke at partikler, der kommer fra min stemmebånd ud til dine ører, men det er i stedet trykbølger. Det er nogle partikler, der trykker til nogle andre partikler, trykker til nogle andre, trykker til nogle andre. Så det er ikke den enkelte partikel, der rykker sig, men det er energien, der bevæger sig igennem det. På samme måde, så er lys en bølge, så den kræver noget at sende sin energi igennem. Så når vi kigger ud i rummet og ser store, øde steder med ingenting, så kan lyset stadig bevæge sig igennem. Det tyder på, at der er et eller andet. Den nuværende teori for hvad der er derude, når vi ser ingenting, det er det, der hedder kvantefelter. Det er lidt ligesom en guitarstreng. De her felter, de er ud over det hele, og de kan resonere op og ned. Hvis der er energi eller masse, fordi energi og masse er en side af samme sag. Hvis der er energi eller masse, så kan de her felter resonere op og ned. Og så kan lyset bevæge sig igennem felterne, og det er så derfor, vi kan se lys, når vi observerer ingenting. Et sort hul er så, når man sætter sin finger på guitarstrengen eller på feltet og presser rigtig, rigtig hårdt, så kan bølgerne ikke længere bevæge sig igennem. Og det kan faktisk, ved mindre det kommer meget ud ved siden af, så kan lyset ikke resonere henad i nærheden af det sorte hul. Så det bliver resoneret og eller det resonerer bum ved siden af, men tyngdekraften presset her på felterne er så stærkt, at det resonerer ind og rundt ned i det sorte hul. Så vi har de her kvantefelter, og vi har det sorte hul, der sætter en finger på og siger, godnej må du ej. Og når vi kigger ud i universet og ser de her store steder med ingenting, så er der faktisk bevægelse i de her kvantefelter. Fordi at nogle gange, så begynder kvantefelterne lidt at kede sig, så der opstår et resonans herover, et partikel, og et antipartikel herover. Og derfor er der stadig den samme mængde energi, men det her partikel og det her antipartikel, der har to forskellige resonans, de udligner hinanden lynhurtigt. Så hele tiden overalt i universet, så opstår der et partikel og et antipartikel, der udligner hinanden. De lever ikke så længe, og så udligner de hinanden. Det sker hele tiden. Og når vi så har et sort hul, der har det, der hedder en begivenhedshorisont, altså der, hvor trykket ned på guitarstrengen er så kraftigt, at partikler og lys ikke kan undslippe, så kan der så ske det, at det her partikel og det her antipartikel opstår på hver deres side af begivenhedshorisonten. Så kan de ikke findes frem og udligne hinanden, men det ene partikel bliver drevet ind i det sorte hul, og det andet bliver sendt ud. Det er den her stråling, der udsender energi, og når det sker, så mister det sorte hul energi, og når det sker nok gange, så dør det sorte hul. Og det tager enormt lang tid, fordi at det er sjældent, at de her partikler opstår på kanten af begivenhedshorisonten. Det kan tage flere 100 gange universets levetid for det her sorte hul at dø. Det tager enormt lang tid. Ja. Bum. Godt klaret, Hannibal. Yes. Okay, hvor meget af det der, jeg sagde, var rigtigt?